har altid bare været meget fokuseret på de her små projekter i hverdagen. Bare for da jeg var barn og skulle til at lege med alle mulige små kemikaliesæt. For noget til at skifte farve og alt. Altså hele det fysiske, jeg har altid bare stillet store spørgsmålstegn til det hele. Jeg har altid været idérig, god til at generere løsninger. Det er meget det der rundt om, jeg fokuserer på i dag. Og det var nok det perspektiv, jeg ikke havde fået, hvis jeg ikke havde læst videre. Jeg valgte at fortsætte på civilingeniøren, da jeg altid har haft et drive for at dygtiggøre mig. Og det synes jeg, at jeg havde mulighed for på civilingeniøren. Hvor er det egentlig helt, jeg skal lande hen? Hvad er det for et branche, jeg skal være i? Jeg har brug for at bygge nogle flere kompetencer op omkring det, der ligger rundt om at lave software. Når du går op på kandidaten, så kommer du også op og har interaktioner med forskerne, hvor de også ofte videreformidler de ting, som de selv forsker i. Jeg synes altid, det er fedt at mærke de forskellige mennesker og forskere, hvad det er, de har hænderne nede i. Man får lov til mere, og mulighederne er større. Jeg havde for meget sjov med det, jeg lavede, så jeg var nødt til at blive med det. Så kan jeg altid nå industrien senere hen. Man har jo valgfag på kandidaten, og jeg fik muligheden for at tage et fag over på datalogi, og det ramte mig fuldstændig. Det var det fag, jeg skulle arbejde med. Det er så det, jeg arbejdede med lige siden, og det har bare stået helt af. Så det har været fedt. Men har du lidt andre ambitioner? Har du ambitioner om at måske have det lidt bredere fokus, komme lidt mere rundt om, så vil jeg klart anbefale, at man tager civilingeniøren, fordi det er nogle af de der kompetencer, man får bygget på de sidste 2 år.